Godmorgen. Vi står her foran Tegnetox på Viborggade på Østerbro. Tegnetox er en stor ordning i København med 4 enheder, og vi har været i forhandlinger med Tegnetox det cirka lidt over et års tid om at få tegnet overenskomst med FOA med LFS. Derinde på Tegnetox der får man 110 kr. I timen, hvis man er pædagogmedhjælper, 130 hvis man er pædagog. Det svarer til en månedsløn, der er lavere end dagpengesatsen, og derudover så er pensionsprocenten på 0. I vores optik så er der her tale om systematisk social dumping. Det holder ikke mere. Tegnetox har nægtet gentagende gange at indgå overenskomst, for som de siger, det er jo dyrt, når de skal etablere sig i byen. Og alt imens de har sagt det, så har vi kunne konstatere, at de udvider med nye enheder over hele byen, og så sent som i går har vi fundet ud af, at de nu planlægger at åbne en større enhed ude i Valby. Du kan læse mere her på videoen på LFS' hjemmeside. Klik ind på linket herunder, så kan du se eksempler på løn på andre, med andre erfaringstrin, andre sammenligninger med, hvad der egentlig er gældende på, med en overenskomst. Overordnet set så er der i vores optik tale her om systematisk social dumping. Det foregår helt bevidst. Det er helt uhørt, det hører ikke sted. Det hører ikke hjemme i København. Københavns Kommune har vedtaget færre forhold, og det skal også dække daginstitutionsområdet. Du er rigtig velkommen til at komme forbi. Det står også nede på linket, der kan du se, hvornår vi har planlagt de næste aktioner, både her i denne her uge og næste uge. Ha' en god dag.